fået 500 kroner af mine forældre til at købe gave til verden. Jeg tror, min far er lidt ligeglad med, hvad jeg køber til ham. Det er mere min mor. Jeg har tænkt på en stegepande til. Jeg har tænkt mig at bruge mine egne penge på min lillebror i år, fordi han har været så sød. Hej, Anna. Hej. Hils din mor. Ja. Har du tænkt på nogen gave til din familie? Nej. Jeg har i hvert fald ikke købt nogen. Jeg synes, det er lidt koldt i dag. Okay, er du klar? Vi ses. Vi ses. Anna? Det må vi jo se, men det er det, synes jeg. Ja, det er godt. Anna? Det er jo det handler om her, fordi du kan vinde en hvad? Per Søborg har lige ringet. Han siger, at du stadigvæk går i båden. Og? Ja, jeg har sagt til dig 1000 gange, at jeg ikke vil have det. Det er pissefarligt. Men hvis man ikke pumper vandet, så... Jeg er ligeglad. Er du dum? Hør du ikke, hvad jeg siger? Båden? Synker, ja. Hvad sagde du? Fuck dig. Du gør, som jeg siger, Anna. Hører du? Jamen, mor, sådan er det. Ja. Nej, det skal du overhovedet ikke. Fordi jeg siger det. Nej, jeg har ikke hørt fra ham. Nej. Nej. Nej, det skal du ikke blande dig i. Ja, jamen, hun har det fint nok. Ja, ja, det gør hun. Ej, mor, helt ærlig. Tror du, jeg er et barn, eller hvad? Ja, du er et barn. Er det ikke for børn? Min lille kylling. Min lille kille kylling.
Stop, stop, stop. Du vil se porno, når du er 16. Slap af. Lad os tage ned til båden. Han kan være sådan, hvis... Du er din lortebåd. Kæft. Din far er alligevel ligeglad med dig, den båd. Hold op, du er din kæft. Hvad er en enige familie? Skrider for at knippe med en anden. Tøse dreng.
Du kan ikke sidde sådan her. Nej. Det er snart jul. Hvis jeg bare ikke havde været så kold og afvisende. Kold og afvisende over for ham? Ja. Det har du aldrig været. Det ved du godt. Hilsen fra Pøs Peter. Det var sødt af ham. Jeg er ved at lave en nisselandsby.
Ej, den her, den er altid så sød. Ja, det synes jeg også. Hvad har du lavet i dag? Jeg har været svømmehallen. Med Ole? Nej, bare lige. Nej, det må du ikke. Hvis man gør det, så dræber man en sømand. Hvis jeg er rigtig heldig, så er det din far. Ved du, hvad du er? Du er en fucking luder. Ej, nu holder du din kæft, Anna. Nej, du skal holde din kæft. Skal du kraftedeme ikke tale til mig? Han forlod ikke bare mig. Han forlod også dig. Han har ikke engang ringet til dig. Jeg forstår godt, før han skred. For den seks kold kælling.
Hej. Hej. Har du fanget noget? Nej. Jeg vil bare sige undskyld fra det der med i forgårs. Det går nok. Jeg kan godt forstå, hvis du er sur. Jamen, det er okay. Hvem var hende der pigen i svømmehallen? Nå, hende, det var bare Ida. Men er I venner, eller? Nej, det er Pers klamme datter, som er hos ham til jul. Nå. Har du set hans nye peruk? Han er så klam. Ja, det er helt vildt. Den er lavet nylon eller noget ulækkert. Det ligner med en kost. Ja, helt ærligt. Hvorfor han ikke bare skal i stedet for? Ja. Tror han virkelig, han ser bedre med den lort på hovedet? Jeg savner dig. Jeg har også savnet dig. Det eneste, jeg ville, det var at give min datter. Hva? Det var at give min datter en julegave. Hva? Det skulle være min ret som far. Jeg vidste det.